Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag skal vi spille Skywars. Woohoo! Ja, lad os bare komme i gang med første game. Vi kommer kun til at spille 3 games, tror jeg. Jo, 3 games i alt i dag. Nå, jeg snakker lidt hurtigt, men det er fordi jeg er lidt stresset i det nu. Sådan. Okay meget. Så det er måske derfor jeg snakker lidt hurtigt. Så ja, men det er første gaming video på kanalen. Og jeg udmærker det ret sjovt. Ja. Men der er jo helt sikkert kommet flere videoer med det her. Helt sikkert. Det er noget, jeg vil lave mange friserier med og sådan noget. Så om vi kan teame ham med. Lad os se om vi kan teame med ham her og snyde ham. Så. Så kan jeg ikke teame mere. Jeg er ikke dum for helvede. Nå, men hvis I godt kan lide videoen, så må jeg gerne like. Og hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, så må jeg gerne kommentere. Og hvis I ikke kan lide den, så må jeg gerne dislike. Selvfølgelig må I. Næste game. Jeg er meget uheldig med det der at fælde ud over værken og sådan noget. Det er sådan noget, jeg er rigtig dårlig til. Jeg ved også, der er nogle andre fra YouTube, der også vil lave det fra nogle af mine venner. De er også begyndt at lave gaming. Sådan. I hvert fald en, der hedder August, vil lave det. Han har altså gerne også vil lave det. Tror jeg. Sådan der. Jeg vil se lige om jeg prøver at gå herover. Så vi ikke skyde ham ned. Okay, han tog. Fuck, han er heldig. Pisse, jeg tror ikke, han så mig. Men lad os til det sidste game i dag. Og som sagt, jeg laver kun videoer hver anden uge, sådan cirka. På et tidspunkt, jeg laver nok en livestream også. Så ja. Sidste game for det. Og så vil lige komme ind på 3. pladsen eller noget. I må også gerne skrive idéer til videoer og alt muligt også. Det må jeg også gerne. Det har jeg også brug for jeg har ikke rigtig nogen idéer lige nu. Så I må godt finde idéer til videoer. Det må jeg rigtig gerne. Fuck, jeg er vild, mand. Så. Wow. Der.
Lad os se. Nå. Ja, men jeg har ikke mere tid, så vent lige. Jeg går lige til hoppen. Selvfølgelig går vi det. Nej. Undskyld. Sådan nu er jeg tilbage. Ja, men det var alt for den her dag. Denne gang. Hvis I godt kunne lide den, så må I gerne like, som jeg sagde tidligere i videoen. Og så må I gerne komme med nye forslag til videoer i fremtiden. Indtil da, så kan jeg bare sige bye bye.